Nu skal vi møde en norsk kvinde. Hun manglede en seng, så tegnede hun den. Så manglede hun et hus, så tegnede hun det. Og nu lever hun af at sætte streger på papiret i Viborg. Her kommer boligprogrammet ind i varmen. Kravlenæsten hedder Maria, og hun er i gang med at teste sin mors seng. Få forklaringen om lidt. Vi skal også se resultatet af en parcelhusejers drøm. Han har fået både tårn og vinkælder. Og så slår vi tonen an og går i Blikkers fodspor på herregården ned ad Kjærsholm. Se sidst i programmet. Det var storesøster, der for 11 år siden gav sparket til, at en nyuddannet norsk arkitekt med adresse i Viborg designede sin første barneseng. Vi havde en lille lejlighed nede i byen, og jeg kunne ikke rigtig finde en seng, der passede til hende. Og jeg synes hun skulle have et sted, der var liksom hendes eget lille sted. Så tegnede jeg den her seng, hvor hun kunne have sin lille hule og alle sine legetøj og en seng ovenpå. Siden er der kommet endnu 3 børn til, og de har alle testet mors møbelarkitektur. Man leger dernede, man kan have lys, man kan have tæpper, man kan lege, man kan læse. Man kan have det hyggeligt. Det er nogle ting, der er vigtigt, det er at det har en flot finish og flot overflader, flot lakkering, ingen synlige skruer. Og findes faktisk ingen møbler, børnemøbler, der har det. Nu har Viborg-pigen endelig valgt at sætte sine møbler og sengetøj i produktion og etablere eget internetfirma. Logoet er tegnet af hendes søn, allerede da han var 4 år. Det er min mor, der sidder på en rød stol. Det er da lidt svært at have min mors logo. Det er mig, der har tegnet det. Den mellemliggende pause er blandt andet brugt til at tegne familiens eget hus i Viborg med udsigt til by, skov og hede. Så jeg forsøgte at sprede huset ud mest muligt for at fange ind alle de her fantastiske udkig og få lys ind i huset og store åbne rum. Huset er bygget op af 2 kuber og et rektangel, hvor den ene kube herover den skubber sig så ind i et rektangel, mens kuben derover den ligger frit og er hæftet sammen med huset i en glasgang. Huset er åbent mod syd med store vinduer og lukket mod nord. Det er muret, pudset og malet hvidt, og så er det tilført en varm kontrast med de gyldne mahognivinduer. Så kommer vi ind i stuen, Marianne. Ja, og her er det som i hele huset, store vinduer mot syd, og så er det de smalle vinduespånd mot nord og øst. Og jeg har åbnet op i hjørnene. Jeg synes det er spændende at få hjørnelys ind. Ja. Og jeg har så tænkt sådan, at i de værelser, hvor man sidder ned, der er vinduerne, de smalle bånd, de er længere nede end i køkkenet for eksempel, hvor man står op, så er vinduesbåndene højere op. I spisestuen ved siden af er overgangen mellem ude og inde kun brudt af de 5,5 meter høje vinduer, der går fra gulv til loft. Her kan akustikken blive lidt hård, fordi der er store glasflader og hård belægning på gulvet. Men så har vi forsøgt at regulere det med gelændere heroppe, med perforeret stål, som dæmper noget af den hårde akustik. Og samtidig så kan man jo se igennem. Så det er sådan set i stedet for at sætte akustikplader i loftet, at I har valgt den løsning der? Ja. En blå væg skærer sig igennem hele den midterste del af huset, helt op til loftet. Her er der endnu et glasparti, der slipper lys ind fra oven. Det er også lyset, der har bestemt, at der ikke skal være en væg mellem soveværelset og de voksnes badeværelse. Vi har sådan en fin udsigt her, og det synes jeg det var synd at lukke ind i sådan et lille rum. Så derfor har jeg valgt at gøre det som en åben løsning. Det er en lille vogn, ja. Hvordan var det egentlig at skulle tegne sit eget hus? At have helt frie hænder, det kan også være svært nogle gange, men jeg synes jeg lykkes, fordi jeg fik tiden til det. En helt almindelig gade i en helt almindelig provinsby. Men så flippede familien Risgaard helt ud. De byggede et tårn. Og Thor, hvorfor skulle du have et tårn på dit hus? Jamen, det kom så af, at vi simpelthen skulle have bygget lidt til vores spisestue, og jeg har altid været vild med tårn og borg og slot og alle sådan nogle ting der. Så det er altid fascinerer mig. Vi skulle bare lige herude, havde vi sådan snakket om først, så passede det med, at vi kunne vende.
og stadigvæk beholde terrassen, for den var vi egentlig glade for. Sådan. Men lige pludselig, så var der et tårn. Sådan så parcelhuset ud, før de kongelige kvadratmeter blev bygget til. Og det er kobbertag og spir hele baduljen? Ja, et tårn uden spir, det ser ikke godt ud. Tårnet spiste den gamle terrasse. Nu er der i stedet blevet anlagt et helt gårdmiljø ved siden af. Den synes vi, den måtte vi da også have sådan en grillpejs her, så den fik vi så bygget på. Og så fik I faktisk skabt en hel læmur her samtidig. Ja. Og stilen er jo sådan lidt gennemført her, for der er jo et lille bitte tårn også. Der er jo lidt tårn på. Der skal jo være et sted, hvor man slipper røgen ud, ikke også? Et tårn skal have buer, og dem er der adskillige af, både med og uden glas. Det er jo lidt sådan for at have det lidt borgstil, men også de lange, slanke vinduer, som vi også har nede i stuen, for ligesom for det nye og det gamle til at blive koblet sammen, så at det hænger sammen. Loftet er forvandlet til en himmel med far, mors og de 2 døtres stjernetegn. Hernede i bunden af tårnet, der gemmer der sig en hemmelighed. Og hemmeligheden, Thor, det er ikke dig, men det er den her helt fantastiske, dejlige vinkælder. Ja. Hvordan kom I på den idé at grave så dybt? Huset ligger på en lerbrømme, så under hele huset, der er der 2,80 meter til 3,5 meter sokkel. Så da vi skulle til at grave ud til stedet, så skulle vi grave ned i de her små 3 meter ude. Så havde vi hullet. Der kan være omkring 500 flasker på hylderne. De gyldne dråber er udsat for en konstant temperatur på 16 grader. I det tilstødende hyggerum er der dog et par grader lunere. Hvad er det, du hælder op i glassene, Thor? Jamen, det er en rigtig god rødvin fra Frankrig. Jeg er lidt frankofil, så det er en Hermitage fra 2005, så den er ikke så gammel, men det er en god rødvin. Hvis vi har gæster, vi har spist dem, så går vi altid herned og får lidt kaffe og tager vinen med hernede, eller får et eller andet og sidder og hygger os hernede. Men skål. Skål. Men et tårn, det var bare ikke helt nok. Så nu har familien sagt farvel til parcelhuset og er flyttet ind på en herregård, der ligger her for enden af lien. Jeg er nødt til at spørge, har I fået storhedsvanvid, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke, vi har. Vi har selvfølgelig altid jeg har altid gerne været ude på landet, ikke også? Og så fik vi et tilbud om at have købt ned Kærsholm her. Og det var jo en drøm, som vi simpelthen ikke kunne sige nej til. Men der var alligevel noget, der manglede på den smukke gård, nemlig et tårn. Og så da vi skulle til i gang med at renovere bygningerne her og lægge nyt tag på, så fik jeg så lov til at få mit tårn, ikke også? Og så synes det passede utrolig flot der i vognporten. Vi har jo en exit herovre her. Det har vi indrettet til selskabslokaler, som vi så lejer ud til fester. I det gamle derovre, der har vi så lavet lager, hvor vi så ligesom har lager i forhold til en exit. Og så har jeg jo som et lager til min butik, som jeg har så herovre i staldlængen. Og så vender vi os den her vej. Ja, det er jo så vores private bolig, hvor vi 2 mennesker bor. Neder Kærsholm har en historie, der går helt tilbage til 1550'erne. Her i de smukke omgivelser har blandt andet digteren Sten Steensen Blicher haft sin gang, og hele 84 festegårde har i sin tid hørt til Neder Kærsholm. Der var Jensen. Hvor var Jensen? Ja. Og Jensen, hvor er du der? Er du der, Jensen? Slægt skal følge slægt. Det gør de på den historiske totempæl, som de nye ejere har fået savet ud i det gamle elmetræ. Ej, her er dejligt inde i hallen. Det er rigtig dejligt, ja. Flot rum. Ja, det er også noget, der imponerer folk, når de sådan kommer ind, det her lys, der er herinde, ikke også? Altså, nu har det jo en god dag, solen skinner, ikke også? Altså, så det er et rart rum, der ligesom forbinder hele huset også. Her er der et rigtig godt kig ud i parken. Ja, det er et dejligt lys, der er derude. Men det er også noget andet end parcelhushave, det her. Det er det også, ja, helt sikkert. Vi har jo marken med bagved også, så der er en god udsigt. Sikkert en flot spisestue, der er her. Ja, og det er også den, vi har holdt i den stil, som den var før. Vi har købt gardinerne med, men han var jo vild med gardinerne, så han fik lov at bestemme, at det skulle være dem, vi skulle beholde. Og så har vi så fået malet de lyser. Og stukloftet. Ja, der er så prismelysekronen, vi også fandt. Og så har vores gamle genbo, hun har malet et billede til os, som så skulle passe ind til her. Hvor meget tænkte du historien ind, dengang du skulle indrette her?